Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her vlog. I dag der er det simpelthen onsdag den 21. september 2022. Jeg har enormt mange ting på min to-do-liste, så jeg skal faktisk bare prøve at se, om jeg kan nå dem alle sammen, eller i hvert fald en del af dem. Og så i den her vlog, der kommer jeg også ind på mit isotretinoin-forløb. Som der er rigtig mange, der ved, så har jeg døjet med rigtig slem cystisk akne over 2 omgange. Og jeg har været på den her kur igen over 2 omgange. Og jeg har lavet video om det før, men jeg får stadig sindssygt mange spørgsmål. Så nu tænker jeg også, at jeg sådan, i stedet for at lave en dedikeret video, bare vil sådan inddrage den i min vlog. Jeg faldt i søvn med vådt hår i går, fordi jeg havde været til håndbold, og så kommer jeg altid hjem mega sent, og så skal jeg bare lige have et bad. Og så mit hår, det er sådan lidt op i vejret. Må lige at se, om det kan sætte sig lidt ned i noget vand. Men nu vil jeg simpelthen op ud i mit køkken, fordi jeg skal have mig noget mad. Til morgenmad, der kan jeg godt lide at lige riste 2 af de her boller. Det er sådan nogle chia-boller. Der er sådan 9% fiber og 39% fuldkorn, så det føler jeg bare giver en virkelig god bund. Plus de smager faktisk virkelig godt. Så er mine boller blevet ristet, og jeg sidder som sagt altid på min lille iPad og ser dansk YouTube. Det synes jeg bare er virkelig hyggeligt, så sådan får jeg lige opdateret, hvad sker der rundt omkring, mine kollegaer. Og faktisk så har jeg lige lagt en story ud på min Instagram, hvor at jeg bare lige siger, at I skal stille mig nogle spørgsmål ind til det her isotretinoin, fordi så vil jeg svare på dem senere i den her video. Nu vil jeg simpelthen bare lige få spist nogle boller, og så skal vi komme videre med min to-do-liste, fordi den er ret lang. Jeg nævnte jo som sagt, at jeg havde en rigtig lang to-do-liste i dag. I kan sådan fornemme den her. By the way, så bruger jeg påmindelser inde på iPhones egen app, og der har jeg ligesom lavet arbejde og personligt, sådan så jeg ligesom kan dele mine to-dos op. Klokken, den er 14. Det er virkelig så lang tid i dag, but I'm done with my computer stuff. Jeg skal lige ned på apoteket og hente noget på recept, så det har jeg lige fået gjort. Jeg hopper egentlig bare ud af døren, og så tænker jeg faktisk også lige at gå i Arnold Busk, fordi jeg elsker bare Arnold Busk. Og jeg vil rigtig gerne købe en bog om hækleri, så jeg skal lige se, om de har den, for jeg vil gerne lære at hækle. Og jeg vil virkelig gerne lære at hækle en taske. Men jeg ved bare ikke, hvordan jeg gør. Og jeg kan jo heller ikke sådan læse opskrifter og sådan noget der. Så hvis der er nogen, der kan finde ud af at hækle, så jeg gerne vil lære mig det. Altså hækle sådan en sej taske. Ligesom kan forstå på et billede, jeg viser, hvordan man har gjort. Så hit me up in the DM, hvis du ønsker at lære fra dig. Det vil bare være så sødt af dig. Jeg har sådan nogle lidt hyggebukser på-agtigt. Så jeg tror lige, jeg skifter til nogle jeans og hopper i en jakke, og så hopper ud af døren. Den er 15:26. Gud, den her dag, den er løbet afsted. Jeg kom lige på apoteket, og så fik jeg også købt den her hæklebog. Den koster 300 kroner, men jeg tænker, at jeg får læst noget godt i den, og det kan starte et nyt kreativt univers for mig. Jeg elsker at være kreativ, og det har jeg også altid været, da jeg var meget lille. Men det er som om, jeg ikke er det så meget her for tiden. Jo, jeg er selvfølgelig kreativ i, at jeg laver YouTube-videoer. Men sådan kreativ i at sådan kreere noget fysisk med mine hænder. Det vil jeg gerne til at starte med. Og så fik jeg simpelthen lige købt noget dild og en citron, fordi jeg rigtig gerne ville lave noget ristet rugbrød med sådan en rødspættefilet paneret. Du ved, sådan, dem har jeg nemlig på frys. Så dem vil jeg lige få lavet, så jeg kan lave noget frokost. Jeg har lige tændt ovnen, da de skal have cirka 15 minutter ved 200 grader. Hej. Nå, jeg har lige fået lavet noget lækkert frokost her i form af de her. Det smager altså sindssygt godt. Jeg er faktisk virkelig travlt, fordi om en time allerede, så skal jeg være til et event. Jeg skal også lige gøre mig klar. Jeg fortæller lige, når jeg ikke spiser. Nå, men det der simpelthen skal ske nu, det er, at jeg skal til et event. Og det er et event som preskonterne. Nej, hvordan udtaler man det? Og det er et event som PR-bureauet Preskontakterne. De afholder. Det er et Steve Madden-event, og jeg tager myrerne med. Dresscode, det er New Yorker-inspireret tema. Jeg skal have sådan en bandeau. I kan lige se mit outfit bagefter. Jeg er faktisk lidt bagud. Klokken den er nemlig 16:15, og vi skal være der klokken 17. Nå, så jeg vil i hvert fald få lagt en glam makeup. Jeg tænker, at den skal være sådan lidt sådan mørke øjne, sådan med noget eyeliner og sådan noget, sådan, så det ligesom matcher temaet. Så det vil jeg simpelthen bare lige prøve at få lagt, og så vender jeg tilbage til jer. Nu har jeg simpelthen lavet mit look, og det består altså af, ja,
Det ser meget sejt ud. Og så har jeg simpelthen sat mit hår op i sådan en rodet knold. Og sådan lige taget nogle totter ud-agtigt. Det synes jeg var ret pænt. Men det her, det bliver simpelthen mit outfit i aften. Nederdelen her, den er fra Naked. Og den sidder faktisk bare mega godt. Busen her, som sagt, fra Gina TK. Så har jeg min sorte bandeau her, som også er fra Naked. Og så har Sille glemt sin bolero. Og den tror jeg er fra Shein. Så har jeg mit halssmykke fra Beat House. Er det her ikke sådan lidt New Yorker-inspireret? I hvert fald, Myrna, hun står og venter nede på mig, så jeg må hellere til at komme ud af døren. Jeg bare lige pakke min taske, og så vil jeg gå ud. Så er vi sgu sammen igen. Men vi er på vej til Pilestræde. En eller anden restaurant, der hedder Restaurant Meni. Nu kommer der en. Men vi er på vej til den der restaurant, og vi ser brandgården ud, mand. Altså lidt samme vibe, men sådan to farver. Yeah. Og vi er lige 6-7 minutter forsinket, men jeg håber, det går. Lidt fashionable late, har man lov at være. Vi på tur. Vi på tur. Og vi har simpelthen været til et dejligt event heroppe bagved på den her Neni-restaurant. Very happy and thankful. Så klokken den er 10 minutter i 9, og jeg er lige kommet hjem. Det var et mega hyggeligt event, og det var mega hyggeligt at have Myrna med. Hun er bare så god at have med til sådan nogle ting, fordi hun bare snakker mega åben og bare sådan, det er så lækkert. Så Myrna, jeg ved, du ser med, så thank you for being you. I hvert fald. Jeg fik ikke lavet sådan sygt mange ting på min to-do i dag, så dem vil jeg simpelthen stå op og prioritere at få lavet i morgen. Jeg tænker i hvert fald bare lige, at jeg sådan der vil fjerne min makeup og sådan lige slappe lidt af og sådan noget der. Jeg kan faktisk godt mærke, at den der vin og de der drinks har gjort mig lidt tipsy. Jeg vil egentlig bare sige, at vi ses i morgen til en anden rigtig god dag. Jeg så seriøst lige en edderkop kravle over mit gulv. Og sådan, jeg har seriøst ikke set nogen edderkop ind i den her lejlighed, siden jeg flyttede ind. Jeg kan bare huske, da jeg boede hjemme hos mine forældre, var der bare edderkop over det hele, følte jeg. Men jeg har faktisk slet ikke set en edderkop. Og så synes jeg nærmest, det var lidt synd, så jeg sådan, jeg dræbte den ikke. Den var også sådan lidt en baby edderkop, men stadig sådan, man ved, du bliver stor-agtig. Fun fact, engang så vågnede jeg af, at der kravlede en edderkop på mit ansigt. Og det var altså en edderkop. Det er altså en ny dag i dag, og det er torsdag den 22. september. Jeg kører lige vloggen videre i dag. Det synes jeg bare er hyggeligt at lave sådan lidt nogle vlogs over flere dage. Det føler jeg sådan lidt, at I godt kan lide. Jeg sætter lige hurtigt mit hår op, fordi at jeg skal lige vaske mit ansigt. Det kan jeg virkelig godt lide at gøre sådan om morgenen. Jeg føler bare, at man bliver mere frisk. I min sidste vlog, der fik jeg en tatovering. I kan se den heromme, og jeg synes, den er så flot. I love the vibe. Jeg vasker mit ansigt med den her fra NYX. Elsker NYX produkter. Og så vil jeg tage den her creme på fra Embryolisse. Den snakkede jeg også om i sidste vlog. Men det er sådan en pink creme. Altså det er ikke makeup, det er en creme, men den sådan neutraliserer din hudtone. Du får i hvert fald en jævn hudfarve og sådan noget, og det synes jeg er mega sejt. Nå, men jeg vågnede her klokken 8 faktisk af mig selv. Og så kunne jeg bare ikke sove længere. Og nogle gange så dealer jeg lidt med sådan noget tankemylder. Den er altså ikke pink, når man smører den ud. Nu er man helt fresh. Jeg skal lige have lavet mig noget morgenmad, og jeg tænker faktisk bare, at jeg laver det samme som i går. Det er bare at riste to af de her chiaboller. Så koger jeg faktisk også lidt æg, for jeg elsker sådan et smilende kogt æg. Det er det bedste, og jeg koger det altså på 7 minutter. Nu har jeg lige sat mig ned, fordi at jeg rigtig gerne vil snakke lidt om isotretinoin. Jeg havde jo spurgt jer på Instagram, om I havde nogle spørgsmål, og det gjorde jeg simpelthen, fordi at jeg får sindssygt mange DM's, altså nærmest hver dag, om folk, der spørger ind til den her isotretinoin. Jeg har lavet to andre videoer omkring den. Den første, det er 4 år gammelt og handler sådan om mit første forløb. Og så har jeg også lavet en nyere en her
tilbage i vinters, fordi at jeg skulle starte på dem igen. Som I kan se nu, så er min hud faktisk blevet virkelig, virkelig pæn. Jeg har stadig ar, og det ar, man kan se i noget lys. Så når jeg har lys direkte på mig, så kan man ikke rigtig se arne. Men min hud er som sagt rigtig pæn. Her kan I godt sådan fornemme dem. Og jeg har spurgt jer på Instagram, om I ville stille mig nogle spørgsmål, og det har jeg gjort, og jeg har stillet nogle rigtig, rigtig gode spørgsmål. Så jeg kommer bare lige til at tage dem, som er mest, sådan, går mest igen, og som flest spørger mig om. Så håber jeg i hvert fald, at vi kan få svar på noget af det. For lige at give en hurtig briefing i forhold til, hvad jeg sådan har været igennem i forhold til akne og isotretinoin. Kort sagt, så har jeg altid, eller siden jeg kom i puberteten, som var ret tidligt, jeg var i hvert fald lige sådan et år tidligere ude. Jeg begyndte allerede i 4. klasse at få sådan små knopper, og det var sådan knopper, som andre på min alder ikke rigtig havde. Og i 5. klasse begyndte jeg at blive lidt værre, men ikke sådan særlig slemt. Men jeg havde stadigvæk sådan nogle, ja, ting i huden, hvor jeg sådan følte, at jeg var anderledes. Og så i 6. og 7. og især i 8. klasse, der begyndte aknen at komme. Og jeg vil også rigtig gerne lige slå det fast, at akne, det er altså en hudsygdom, og det er ikke noget, du har, fordi at du sådan er beskidt eller sådan har beskidt hud eller sådan noget. Der er rigtig mange, der kan tro om en, at man ikke renser sin hud, eller man går med for meget makeup eller sådan noget, fordi man er akne, og det er altså bare nogle mega dumme myter, fordi det er altså slet ikke rigtigt. Jeg havde det, der hed cystisk akne, og det er sådan, når aknen virkelig er akne. Det er også sådan nogle røde plamager, som ikke er en bums, og som du ikke kan prikke, men bare adder. Jer, der har akne, I ved, hvad jeg snakker om. Det er typisk noget, der ligger i generne, det vil sige, hvis din mor eller far har haft akne, da de var yngre, så er det sikkert derfor, du også har det den dag i dag. Og hvis ingen af din familie har nogensinde haft det, så er du meget uheldig. Jeg har akne, fordi både min mor og min far har lidt af akne, da de var unge. I kan lige se et billede her af min hud i juni 2017. Det var inden jeg kom på min første kur. Jeg havde aldrig været på isotretinoin her, men det var altså her, hvor min akne var allerslemme, som jeg skal se. Så kom jeg på isotretinoin dengang i 2017/2018, og det var en 6 måneders kur. Så gik der nogle år. Ja, hvad gik der? Der gik sådan 3 års tid-agtigt, og så begyndte det at komme så småt igen. Min hudlæge, han har fortalt mig, at det kun er 10%, der har været på isotretinoin første gang, der får det igen anden gang. Så man er bare virkelig uheldig, hvis man får det igen anden gang. Jeg kom så på min anden kur her tilbage i februar i det her år i 2022. Og der kan I altså også lige se, hvordan min hud så ud, den der startede mit forløb, som jeg er på nu. Så det var bare lige sådan background history og ting, jeg bare lige ville sige. Og så lige fik et sådan indblik i, hvad min situation er. Okay, men jeg synes bare, vi skal starte med spørgsmålene. Så er der en, der spørger, hvordan fandt du ud af, at det var decideret akne og ikke bare uren hud? Det er noget, man ikke er i tvivl om. Og jeg har også haft veninder, der før er kommet til mig og været sådan, har jeg akne? Hvor jeg er sådan, nej, det har du ikke. Du har bare menstruation. Selvfølgelig er det nederen at have hudproblemer. Det er jeg 100% enig omkring. Men at man får en lille prik eller en lille bump, så det skal virkelig ikke være verdens undergang for jer. Og nej, det er ikke akne. Og jeg tror ikke, man er i tvivl, når man har det, fordi det føles bare på en helt speciel måde. Jeg vidste ligesom, det var akne, da jeg til lægen og fik det erklæret, eller hvad man siger. Og så vidste jeg det også bare, fordi at det var bare anderledes, end hvad alle andre gik og havde. Så er der en, der spørger, hvilken dosis er du på nu, og hvor lang tid skal du være på dem? Lige nu der er jeg bare på altså isotretinoin, og de piller, jeg har lige nu, det er isotretinoin Teva. En pille er 20 mg, og jeg skal tage 2 piller, det vil altså sige 40 mg sammen med et måltid. Så det gør jeg egentlig bare om morgenen, fordi det er meget sådan et måltid, jeg altid spiser cirka på samme tid. Og den her gang, der har jeg altså været på pillerne i hvad? Jeg kunne huske, at tog mine første 2 piller den 5. februar, marts, april, maj, juni, juli, august, september. Lige nu har jeg i hvert fald været på dem i over 7 måneder og kommer også op på min 8. måned. Og det er egentlig bare for at være helt sikker på, at aknen ligesom er ude af systemet. Der er også rigtig, rigtig mange, der har spurgt ind angående alkohol og at tage sol. I hvert fald sole sig og sådan noget der. Og det er nok fordi, jeg har set, at jeg har gjort begge ting. Det her, det er ekstremt individuelt, og jeg vil ikke tage ansvar for nogen personer. Første gang jeg var på pillerne, der fik jeg at vide meget sådan, du må ikke drikke alkohol. Og hvad jeg laver 15-årige Louise, jeg kommer selvfølgelig til at drikke lidt en gang imellem igen alligevel. Det der så skete, det var faktisk, at når man er på isotretinoinpiller, så skal man altså have taget blodprøve hver måned, bare for at lægen kan se, at dine tal er i orden, fordi det er nogle ret skrappe piller. Der er ret meget A-vitamin i pillerne, og det går ned og påvirker din lever, og det er derfor, du ikke rigtig må drikke alkohol, fordi at det påvirker din lever også, så det er sådan en dobbelt påvirkning af leveren, og leveren er bare ekstremt vigtig at have. Jeg var så lille der, og jeg drak lige sådan lidt hver weekend. Ikke sådan mega fuld, bare sådan lidt alkoholagtig til fest og sådan. Og jeg nåede lige at være på pillerne i en måned, og så får jeg taget blodprøve, og så er mine tal simpelthen for høje. Og fordi min levertal bliver for høje, så bliver jeg faktisk også syg, så jeg skal af pillerne, holde pause i en måned, og så må jeg starte igen. Hold kæft,
det var nederen. Så jeg vil virkelig anbefale jer til bare at lytte til, hvad jeres læge siger. Noget, der så var anderledes, det var, da jeg så startede igen, så er jeg jo lige en del år ældre. Da jeg startede her, der var jeg lige ved at fylde 20, og sidst jeg startede på dem, var jeg 15, så der er altså ret meget sådan årsforskel. Min læge sagde absolut ikke noget om alkohol, da jeg kom på dem igen, og jeg spurgte ham ligesom sådan, hvad med alkohol? Og han var bare sådan, ja, altså så længe du ikke drikker dig i hegnet, og ikke drikker hver dag, så går det nok. Og så tænkte jeg, fedt, altså jeg drikker mig aldrig i hegnet, og jeg drikker heller ikke hver dag, måske sådan 1-2 gange om ugen. Så det tænkte jeg bare kunne være alle tiders. Og sådan, jeg tog det selvfølgelig stadigvæk lidt stille og roligt. Men i og med, at der ikke var noget galt med mine blodprøver, så tænkte jeg ikke så meget over det. Jeg har egentlig bare sådan drukket. Men det er ikke fordi, jeg drikker som altså et hul i jorden. Jeg drikker normalt, eller hvad man siger. Jeg tror måske også, det havde noget med min alder at gøre. Men i hvert fald bare altid lyt til din læge, fordi de har i hvert fald styr på det. Det har i hvert fald passet det, de har sagt, at jeg ikke skulle drikke alkohol her. Og her, der var det sådan, okay, du må godt. Og i forhold til sol, der ved jeg også, at det er ekstremt, ekstremt, ekstremt individuelt. Jeg har sådan en hud, der sagtens kan blive brun. Jeg bliver meget sådan gyldenbrun. Jeg bliver aldrig det der sådan helt sort. Men jeg kan godt få farve, og jeg kan sagtens få en sådan god tanline. Men her anden gang, der har jeg faktisk slet ikke blevet rød. Og det er så underligt. Jeg har en veninde, der også er på dem, og hun bliver mega brun. Men hun fortalte mig ligesom, at hun bliver mega rød, og hun plejer aldrig at blive rød. Hvor at jeg har det sådan, selvfølgelig skal jeg bruge solcreme, ellers bliver jeg rød. Men her, der er jeg bare overhovedet ikke blevet rød. Hele sommeren er jeg seriøst ikke blevet solbrændt en eneste gang. Jo, faktisk en gang på min arm, og så fik jeg solstik. Gud, kan det have været noget med pillerne at gøre? I hvert fald, jeg var bare altid råd til at have solcreme på, ligegyldigt om I er på isotretinoin eller ej. Det var i hvert fald bare mine erfaringer sådan i forhold til sol og alkohol. Jeg har været rimelig heldig på det punkt. Så er der også en, der spørger om fordele og ulemper. Og hvis vi starter med ulemperne, man får ekstremt tør hud, man kan få blodnæse, det har jeg fået et par gange. Og det er netop fordi din næse og alle dine slimhinder bliver så tørre, og så får du ekstremt tørre læber. Altså vi snakker, wow, du bliver afhængig af læbepomade. Andre ulemper er selvfølgelig de bivirkninger, og det er også ret individuelt, men det er mest sådan, at man har lidt ondt i lænden og sådan i ledene. Og så er der selvfølgelig også ulemper for dem, der for eksempel ikke kan drikke, eller ikke må overhovedet være i solen, fordi så bliver det røde og sådan noget der. Fordelene er, at man får ikke fedt hår. Jeg mener det. Jeg har ikke fået fedt hår i så mange måneder. Det er fucking fedt. Det er fordi, den tør alt ud, at den vitterligt også tør lige nu for nu. Så du får bare ikke fedtet hår. Det er så nice. Så er det gode også, at du får helt glat hud, når du er på dem. Kender ikke det der, hvor man godt kan være lidt ro her og sådan her, fordi de der porer sådan lidt stikker ud. Man kan godt sådan mærke, at man har lyst til at bruge en skrubbecreme sådan her og her. Men det oplever jeg slet ikke. Jeg oplever faktisk bare, at min hud bliver så glat, så glat. Og lige nu, når jeg bare mærker på den, så er jeg bare sådan, der er jo ingenting. Jeg kan intet mærke. Så det er virkelig fedt. Jeg ved ikke, hvad der ellers er sådan her fordele. Jo, at man selvfølgelig kommer af med sin akne, det er fucking fedt, og det er det værd. Der er mange, der har spurgt, er det det værd, når man har akne? Det er det værd. Og hvis du er villig til at tage den her kur, så ved man også, at du har ægte akne, så du, ja. Men din læge vil også fortælle dig, hvis du kan komme på dem eller ej. Så er der en, der spørger, hvor lang er kuren? Og igen, det er rigtig individuelt. Det kommer meget an på, hvordan du har tingene. Jeg ved, at min veninde Sille, hun døde med noget akne på ryggen, og der skulle hun kun tage én pille, faktisk. Jeg skal jo tage to, men hun skulle kun tage én pille, og det var vist ikke lige så mange måneder. Så det kommer meget an på, hvad din situation er, og hvor mange piller du skal tage. Om det er én eller to piller, og hvor mange måneder, det er meget op til din læge og sådan dit individuelle forløb. Men første gang var jeg på dem 6 måneder, og den her gang er jeg på dem 8 måneder. Så er der også en, der spørger, fik du det ved lægen? Og der er bare generelt rigtig mange, der har spurgt, hvordan jeg kom frem til at få udskrevet isotretinoin. Det, som man skal gøre, det er, at man allerførst skal booke en tid til sin egen læge. Så skal man komme op, og så ser lægen på din akne, og hun vurderer ligesom, om du må få en henvisning til en hudlæge. Så får du en henvisning til en hudlæge, og her kan der godt være noget ventetid, og det er mega irriterende, men det er altså ventetiden værd. De gange, jeg har skulle vente på en hudlæge, har jeg der været 3 måneders ventetid, og jeg går til en hudlæge i Valby ved Toftegårds Allé. Så er der også en, der spørger, om der er noget bestemt, man skal gøre, før man tager pillerne. Der er nogle læger, der rigtig, rigtig gerne vil have, at man er på prævention, og det er bare fordi, at man er ung og sådan, man ved sgu aldrig. Og man skal være på prævention, fordi at det virkelig, virkelig kan skade et foster, hvis man bliver gravid. Og jeg kan huske, at jeg blev mega ked af det første gang, jeg skulle på pillerne, da jeg var 15, fordi jeg fik at vide, at jeg skulle på p-piller, og det skulle jeg simpelthen på en måned, og så måtte jeg starte på pillerne, og jeg følte bare, åh, der går så lang tid. Så hvis det er, så kan du lige være et skridt foran og komme på p-pillerne i de måneder, hvor du venter på at komme til hudlægen. Og der er rigtig mange, der spørger mig ind til det der med prævention, og hvad hvis, og hvad hvis, og hvad hvis, og hvad hvis.
bare sige, altså jeg er ikke læge. Men altså jeg tænker, hvis du overhovedet ikke er seksuelt aktiv, så er der også bare nogle læger, der sådan der godt forstår det, og så sådan behøver man jo ikke, fordi der er jo ingen chance for, at man så bliver gravid. Og så skal man også bare være aware of, at man skal have taget blodprøve en gang om måneden. Det er noget, du synes sådan har det stramt ved, så skal du i hvert fald lige få styr på det. Så er der en, der spørger, bedste produkter til at reducere tør hud / læber til læberne. 110% den her læbepomade, det er Cobal. Det er en nærende og blødgørende salve. Man kan få den på apoteket. Det er den, der hedder Lips and Dry Spots Balm. Den her, jeg ved ikke, hvad jeg skulle gøre uden den her. Til ansigtet, der har jeg 3 anbefalinger. Den første, det er en, som jeg har brugt sindssygt meget igennem hele det her forløb. Den er bare en virkelig god, fed creme, og jeg bruger den, når jeg skal sove. Eller har brugt den rigtig meget, når jeg skal sove. Og det er en, jeg har modtaget i gave. Det er for noget, der hedder Decléor. Og så er det Creme Rich Lift Tante. Rich Lifting Cream. Den ser i hvert fald sådan her ud. Den anden, det er en creme, jeg lige har fået til et event, men jeg er allerede sindssygt forelsket i den her. Den er fra Embryolisse, og det er deres Late Creme. Men det er i hvert fald den her Embryolisse. Og den tredje creme, det er en creme fra La Roche-Posay. Man kan få den på apoteket, og den vil jeg også virkelig anbefale. Jeg har brugt min op, så derfor har jeg den ikke lige nu. Men jeg så på apoteket, tog lige en billede af den. Jeg kan se, at den koster 163,5. Og så er det den, der hedder Tolerane Sensitive Rich. Det er i hvert fald de 3 cremer, som du skal skaffe dig, eller i hvert fald en af dem, hvis du er på isotretinoin. De har hjulpet mig ekstremt meget. Jeg har så blød hud hele tiden, og jeg slet ikke tør hud. Så er der også en, der spørger, hvad jeg bruger til at fjerne ar fra akne eller sår. Og desværre får man jo ar i form af akne, fordi det ligesom har været de her store ting på din hud, der ligesom går væk. Og jeg har ligesom sådan nogle indhulinger og nogle røde mærker. Man kan se, at jeg stadigvæk har nogle røde mærker hernede fra akne. Det er altså helt glat, der er ikke noget, men det er bare ar. Den røde farve, den bliver reduceret, jo længere du kommer i din isotretinoinkur, men du kan stadig have noget efter. Og selve indhulingerne har jeg fået videre af min hudlæge, at laserbehandling, det skulle være det mest effektive og det bedste. Det vil sige, at du kommer ind og får brændt din hud af med laser. Jeg ved godt, det lyder voldsomt. Og så går du rundt og ligner en stor hudoverskrabning på din hud i en uge. Men så haler din hud på ny, og så har du altså ikke nogen ar. Og det tror jeg altså er det, jeg vil gøre, når jeg er færdig. Jeg er nemlig ikke helt færdig endnu. Hvis der er nogen, der har erfaring inden for det, så må I faktisk rigtig gerne lige skrive noget i kommentaren, fordi jeg ved det faktisk heller ikke helt. Så er der også en, der spørger, hvor lang tid der gik, før du kunne begynde at se resultater. Der er også generelt rigtig mange, der spørger om det her. Jeg får så mange spørgsmål med sådan, hey, jeg har været på kuren i en måned, men jeg kan ikke se resultater. Det er bare blevet værre faktisk. Det der er med kuren, det er, at det burde blive bedre med det samme. Men der er også rigtig mange, der oplever, at lige når man kommer på dem, så bliver det meget værre lige de første, sådan, den første måned-agtigt. Men det skal jeg altså kun tage som et godt tegn, fordi det betyder bare, at huden ligesom udrenser, alt kommer ud, alt det, der ligger inden, det kommer ud. Så det går sådan her, og så går det sådan her. Og det skal bare, det er bare en god ting. For mig, der begyndte det i hvert fald at blive bedre efter nogle måneder. Og så begynder folk lige pludselig at sige, ej, hvor har du fået flot hud? Og det er sådan noget, man ikke selv lige kan se med sine egne øjne. Men pludselig så er det vitterligt bare væk. Og så tænker man, what? Jeg har ikke haft en bums i 5 måneder. Og det sidste spørgsmål, jeg vil tage her, jeg har snakket rigtig lang tid, men jeg håber, at det var godt for jer, der har alle de her spørgsmål. Hun spørger, er det nemmere anden gang? Og det vil jeg sige. Det har været 100% nemmere for mig anden gang. Det er som om min krop lidt ved, okay, det er det her, vi gør igen. Første gang så ændrede min stemme så også. Det lød som om, jeg var kronisk forkølet. Det var virkelig sjovt, også når jeg kigger tilbage på mine gamle videoer og sådan ser snapminder fra den tid. Og det har jeg faktisk ikke oplevet anden gang. Jeg kan huske, der kom lige en dag, hvor jeg fik den stemme, og jeg var sådan, åh nej, den må ikke komme igen. Men altså, det er ikke særlig slemt. Og jeg synes generelt ikke, det er særlig slemt. Jeg har det sådan meget. Jeg tror faktisk, jeg er et rimelig chill menneske. Der er ret mange, der kan sådan altid puste tingene op til at være et eller andet. Men jeg tager det egentlig rimelig stille og roligt, og jeg vil også bare sige, take it easy. Og så vil jeg også bare sige, at hvis du sidder derude med akne, så vil jeg bare 100% fortælle dig, at du er smuk, og at der er ikke noget galt med dig, og det er ikke fordi, du er beskidt eller et eller andet. Selvom det virker svært, og selvom man har svært ved at gå ud af døren, og ikke have makeup på, og man føler sig nærmest afhængig af at have foundation på. Men i hvert fald bare husk ord fra mig af, at you can do it, og du kan klare det, og du kommer igennem det, og det hele bliver godt igen. Så ja, det var egentlig min lille Q&A, som jeg havde med i min video her, så nu synes jeg faktisk bare, at vi skal fortsætte med vloggen. Klokken den er 10 minutter i 12, og kender I det der, hvor I sidder og lægger makeup, og I ser mega godt ud, men I har ikke mascara på, og så er I sådan, fuck, jeg ved ikke, om jeg fucker det op, hvis jeg tager mascara på, eller om jeg faktisk mangler det. Så nu kører jeg sådan en uden mascara. I hvert fald, det der skal ske, det er, at min manager, han burde komme her om 10 minutter, fordi han har en pakke, han lige skal aflevere til mig. Den er blevet sendt til ham i stedet for, så han kommer lige at aflevere den. Og så skal jeg også have lavet et Guinness Record Story Haul, som skal til godkendelse i dag, fordi det skal ud søndag. Men det er i hvert fald en pakke her med en masse tøj, jeg havde de der støvler på i går, så det skal jeg lige have pakket ud og gjort klar, sådan så at jeg kan
kan filme med det på. Alt sådan noget her, det gemmer jeg faktisk, så jeg kan pakke ting ind i det, når jeg skal flytte. Jeg har lige været nede og hente min pakke. Woohoo! Den står simpelthen på, at jeg skal lave Gina's K-hall nu. Jeg har stillet mit spejl op her, som jeg plejer, fordi så kommer der godt lys. Når det er, man skal lave sådan noget her, så får man jo et brief, hvor der står en rabatkode og sådan ting, man lige skal sige, sådan nævne og sådan noget. Og det har jeg egentlig læst. Hey guys, det er blevet tid til Gina's K-hall, og jeg har fået bestilt en masse lækkerier hjem denne måned. Så det første, jeg har at vise jer her, det er den her lækre, store cardigan. Og det er egentlig bare lige det, at jeg vil blive ved med. Nu har jeg filmet mit story haul, men jeg skal også tage et Instagram-billede. Jeg tror, jeg har fundet et spot her, der kunne være ret pænt. Jeg har bare fjernet min stol, og så kommer jeg til at stå her. Status er, at jeg har været ude og hente flyttekasser nu. Der ligger 30 flyttekasser heromme bagved. Det er virkelig lækkert, så kan jeg lige sådan få pakket noget ned. Jeg skal jo snart flytte. Det har jeg sgu også lige fået gjort i dag. Jeg greb den! Wow. Ja, jeg holder på den. Så nu skal vi bare ind til byen igen. Oh my god. Klokken den er 16:53, og min lejlighed den sejler. Men jeg har fået transporteret alle de her 30 flyttekasser herop på 3. sal. Det er så upraktisk, når jeg skal noget herinde, hvor jeg bor. Fordi man må ikke køre ind på strøget og sådan. Så holder jeg på den nærliggende gade her ved Ilum. Men der skal altid komme nogen og være sådan der, I må ikke holde her. Hvor man er bare sådan, kan du ikke se, at vi er i gang med bare lige at læsse af en bil, og så skal vi nok køre igen. Jeg har sagt, at folk herinde i indre by, de er lidt irriterende, og det synes jeg stadig. Men min lejlighed, den sejler. Så jeg vil lige sætte mig ned, få noget vand, få pusen, og så vil jeg egentlig rydde op. Senere skal jeg være sammen med pigerne, så det glæder mig til. Okay, så dårligt nyt. Jeg har brugt sygt lang tid på den der Gina Tricot-kampagne i dag. Og jeg har lige fået at vide, at den ikke er blevet godkendt. Det er så irriterende, når man arbejder sådan, at skal lave det om, fordi det ikke bliver godkendt. Nå, men det vil jeg også bare lige vise jer, fordi der er også lidt en bagside af medaljen, når man laver det her. Og det var virkelig irriterende, at nogle gange har med sådan dårlige arbejdsdage. Jeg er mega sent på den, men jeg har faktisk været i bad og sådan ordnet min krop, fordi jeg havde hår over det hele. Klokken den er 7:15, og pigerne er hjemme hos Katrina lige nu. Jeg er faktisk ret bagud, men det er fordi, altså, kender I det der, hvor I løber rundt, som om I har, I kan slet ikke finde ud af noget? Men sagen er den, at jeg skal som sagt hjem til Katrina, og vi skal i biografen senere. Jeg har pakket en taske der med en masse ting i, og så har jeg pakket min håndtaske. Og det er fordi, at jeg smutter altså videre i byen efter. Det er torsdag, så jeg vil rigtig gerne på Moon. Jeg prøver lidt at høre, om der er nogle af mine veninder, der vil med, men det lyder bare som om, at ja. Yeah. De har alle sammen fået et job, hvor de skal arbejde om fredagen, om tidligt, så de kan aldrig tage i byen om torsdagen. Ejo. Nu vil jeg hoppe på i nogle sko. Og så vil jeg egentlig bare hoppe afsted. Har den fået dårlige anmeldelser? Det var bare træffende. Altså, jeg synes... Hej, altså. Du skal lave status. Status er, at vi er hjemme hos Katrina lige nu, og vi har lige bestilt mad. Og vi skal i biografen og se den nye film med Harry Styles. Og hun skal i byen efter, så hun skal sidde helt dressed up i byen. Og nu vil jeg vise Myrnas værelse. Væk med det her, den her. Du filmer ikke noget for, at jeg lige har det her. Jeg kan starte herude, fordi at Myrne har en terrasse, eller det er en altan, så den skal hun have indrettet vildt flot. Men vi står her, og der er simpelthen god udsigt til hele København. Skik den her vej. Ej, Myrne, det er simpelthen for fedt, du kan gå herud. Ja, prøv at tænke så, når jeg bare lige skal ned og handle. Hvor så skal vi det bare derned på Fjolstræde, Netto Fjolstræde. Nå, jeg den handler ved Rundetårn. Inderbytøserne. Ej. Ja. Det er overhovedet ikke færdigt, men det her, det er min ydmyge bolig. Hvor at det her det er min seng, og så har jeg sådan en sygt smart klap op og ned skrivebord her. Altså, prøv at overhøre, hvor smart det er, når man ikke har så stort værelse. Og så har jeg, jeg har ikke en skid andet faktisk. Så har jeg min altan, og så skal jeg have nogle pallesofa derude, så vi kan ligge på langs og sole hele sommeren nu. Ja. Og så skal jeg egentlig bare have super mange billeder op på væggene og et tv op og sådan noget. Så det er bare mit lille ydmyge soveværelse. Sådan. Det er fedt. Okay, så den her aften, den har virkelig taget en drejning. Klokken den er 20 nu. Vi har faktisk rykket vores biograftur til senere på ugen. Det passede os bare alle sammen lidt bedre. Det var en anden dag, så nu tager Myrna og jeg i byen. Det havde jeg slet ikke troet, det er stort i dag. Så jeg er simpelthen på vej ned i Netto for at handle noget boost, så vi lige kan sådan holde lidt pre-agtig hjemme hos hende. Det er egentlig det, der sker nu. Nu har jeg gjort mig klar til byen. Klokken den er lidt i 21, og vi hygger egentlig bare heroppe i Myrnas lejlighed.
Men vil I se, hvad jeg har på, så får I det lige at se her. Så jeg har den her top bluse på fra Zara. Den er faktisk vendt omvendt, så det her det er faktisk bagved. Det vil så sige, at den går sådan flot op i halsen her, som I kan se. Og jeg synes, det er rigtig flot med mine smykker her. Og så er der sådan lidt bare ryg. Jeg kan lige hurtigt prøve at vise jer, sådan, når jeg vender mig rundt, fordi så kan man se min tatovering. Og ej, jeg er så glad for den. Den ser sådan her ud. Og jeg synes bare, det er så nice. Jeg har bølget mit hår med det her. Jeg fik det i julegave der, det der Nectarine Hair. Og så er mine bukser fra Weekday. Det er faktisk nogle mandebukser, og jeg har dem vist i en størrelse 42, hvis jeg husker rigtigt. Mandebukserne inde hos Weekday har sådan lidt underlige størrelser. Men jeg kan virkelig ikke huske, hvad størrelse er, der står det her med. 48. De er i en størrelse 48 mandebukser, og jeg tror, de hedder noget med Galaxy. De sidder i hvert fald sådan ret sejt-agtigt. Så ja, det her det er mit outfit. Nå, men jeg vil smutte lige ud i stuen til pigerne der. Okay, what's the clock? Lidt i 22. Ja. Yeah. Og nu skal vi hente LM's cykel, fordi vi skal på sø. Ja. Lige pludselig. Vores plan var originalt at se biografen og se Don't You Worry Darling. Men så var der en vis person, som overtalte mig til at tage på sø. Ja, ej, det her klip tager du ikke med, det er alt for cray. Forfra. Vi er på vej på sø, og vi skal cykle på én cykel. Det må man heller ikke sige, det er ulovligt. Okay, forfra. Ej, jeg tror bare så med at tale. Ikke tage noget af det, jeg har sagt med. Så. Se så henne, elskede. Status er, at vi står i kø. Vi har lige lidt musik. Ej, jeg tror det også næste gang, Luska. Hej så. Hej. Gæsteliste eller hvad, Luska? Vi er på liste. Liste? Hvad er navnet? Louise Madsen plus E. Louise Madsen. Det er mig, dog. Du er den heldige. Det er jeg sgu. Endnu en gang, dog. Ja, perfekt. Godt. Det skal lige se noget i det, tak. Ja. Tak for det. Tak for det. Tusind tak. So, jeg fik ikke lige afsluttet vloggen, så det vil jeg selvfølgelig gøre lige her nu. Jeg håber, at I synes, det har været hyggeligt at følge med og se mine to dage. Nå, men klokken lige nu, den er 12, og jeg skal faktisk ned og drikke kaffe med Astrid Olsen her kl. 12.30, så det bliver mega lækkert. Der er fuld gang i flytten. Næste mandags video, det bliver sådan en den sidste uge i min lejlighed, hvor at I virkelig kan se, hvad jeg laver, og herinde jeg skal flytte, og der skal ske en masse ting i hvert fald. Hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentaren og skriv sutsko, fordi så ved jeg, at du har set hele vejen hertil, og så vil jeg selvfølgelig sige tusind tak for det. Jeg vil også takke dig med en lille like-react på min side af, og så har jeg egentlig ikke andet at sige end, at jeg håber, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Vi ses!